Beboernes kæledyr, de bor bedre end de fleste SU-slaver rundt omkring i landet. Her hvor de gode, danske, sunde værdier, de bliver praktiseret. Lad os lige tage et smut indenfor over det her fine røde rækkehus og se, hvem der bor her. Her bor familien Madsen med lille pigen ude i sandkassen, genistregen i sandslottet, fedt i sted i klassen. Hende de snakker om, hende de samles om pokaler, medaljer, blåret lille charmetrol. Goddag frøken, er det her, man hedder Madsen? Ja, godt, jeg bare kommet for at tjekke elefanten. Ikke så højt, min mand er lige ude i skuret. Nå, okay, bevares ingen grund til at blive sur. Jeg kender endnu ikke til elefanten, når du forstår, hvornår går det store dyr, det bliver at gå mig på. Ja, jeg ved det ikke, susmoppen hygger sig. Hvis der endnu ikke er noget nyt, ja, så smutter jeg. Nu jeg kigger efter, ser det faktisk ud, som om at den er blevet større, fed og tyk og fylder mere, så hey, jeg er ude, hyggeligt at snakke, slut næsten prøve med din mand, er det Per eller Karsten? Der står en elefant i soveværelset. Far sover en smule overbærende. Ja, den fylder så meget, så gør du noget. Luk din øjne, lille skat, når du åbner den sikkert gået. Der står en elefant i en fucking seng. Jeg ved det godt, lille skat, kan ikke flytte den alene. Mor, hun må hjælpe dig, hvad du Luk din øjne, lille skat, når du åbner den sikkert gået. Jeg har mange elefanter.